Hej derude. Hvis du gerne vil have en stresset valp og en stresset voksen hund, så skal du bare kaste bold og pind og lege trækkeleg. Så får du en stresset hund. Du er i gang med at lave jagten, som har 6 faser. Du laver bare kun fase 3 og 4. Altså kaste nummer 3, 4, kom tilbage, så kaster du fandme en gang til nummer 3 og alt det her. Så vil du gerne have det, så bare giv den gas med bold og pind. Hvis du ikke vil have det, så træn, at hunden ikke skal løbe efter bolde og pinde og alt muligt andet. Nu skal I bare se her, helt, helt kort. Og jeg vil egentlig sige til jer, at vi er i gang med optagelserne til Windy her, som ligger her. Og der til vores VIP Academy, som I kan følge de næste 2 år, hvordan man kan lave den mest perfekte familiehund. Perfekte i godsøjne. Familiehund, der er rolig, der ikke trækker, der ikke løber efter bolde, der ikke er sure på andre hunde, som egentlig er en dejlig hund, vi kan have med alle steder. Så skal bare se her. Og jeg har jo selvfølgelig lært nogle ting, det er klart. Og den bruger jeg jo selvfølgelig nu. Så det her er ikke noget, jeg har lært hende, det her med boldene. Men nu viser jeg hende det lige. Og der er jo selvfølgelig lidt gang i det, kan du se. Og selvfølgelig vil hun da højst sandsynligt gå efter det. Fordi, det bevæger sig. Sådan der. Godt så. Der. Det belønner jeg ikke. Til gengæld går jeg væk fra hende. Og siger ingenting. Jeg gør ingenting. Jeg er simpelthen ikke en del af det der. Det skal ikke kunne betale sig at tage den bold. Til gengæld så viser jeg hende noget andet nu her. Jeg går væk fra hende. Skal I se her? Jeg går væk fra hende. Stiller mig herhen. Lige laver et par klik. Kom tøs. Ja. Ja. Sådan det er. Så det der, det kan betale sig. Kom hen. Sæt sig ned foran mig. Sådan der. Vi er i gang med optagelserne. Og er i gang med at træne hende, lave et par target, få en godbid for det. Kom hen, lige vise hende bolden igen og sige, hvad så skat, var det ikke det du ville? Vil du det her hende sammen med mig, eller vil du lege med de der bolde? Altså jeg er ikke en del af det. Så tager hun bolden igen, eller æble igen, smider det. Jeg viser hende sæt, sådan der. Det får hun selvfølgelig en for, så får hun også en target. Der. Værsgo. Så det der med bold og pind, drop med at kaste med det, træn det, at de ikke behøver at løbe efter det. Så god træning til jer andre derude. Eller gå ind og kig på vores VIP Academy. Der kan du se det med det samme, hvordan du ikke skal gøre det. Du kan også gætte, hvordan det er.